Hej, i dag skal vi se på, hvad der er godt at have med på sin tur i skoven. Hvis man skulle punktere i skoven, mens man er ude og køre en tur, eller hvis man bare skal have sin frokost med, redskaber, så man kan komme hjem, hvis der skulle ske en eller anden form for uheld med sin cykel. I min taske, når jeg er på tur, så har jeg sådan set alt, hvad jeg skal bruge. Jeg har vand, jeg har ekstra drikkevarer, jeg kan have en madpakke med. Men vigtigst af alt, så har jeg en pumpe, hvis jeg skulle punktere derude, så jeg kan lappe min cykel og pumpe og komme hjem igen. De fås i alle mulige størrelser. Den er forholdsvis lille. Hvad vigtigst er til mountainbike, man skal holde øje med, det er, at man skal have en pumpe, der er ret tyk, for meget mængde luft per gang, i stedet for en, der er meget tynd, som landevejscykler bruger, fordi de skal bruge et højere tryk, men de skal bruge knap så meget luft per gang. Så for at undgå, at man skal stå hele dagen ude i skoven og pumpe, så vælg en, som er designet som mountainbike, som har en vis volumen. Der er plads til MP3-afspil, der er plads til kamera, der er plads til frokost og drikkevarer og hvad man ellers har. Jeg har altid et multitool med. Der er en kædespringer, så man kan samle et kædeled igen, hvis man springer kæden, og man kan køre hjem. Og der er diverse umbrakonøgler, skruetrækker, dækjern, flaskeåbner. Jeg har en ekstra slange med, nogle gange 2, alt efter hvor lang tur man tager med eller tager på. Så man kan punktere, man kan sætte en ny slange i, man kan lappe, hvis det er det, man har lyst til. De fleste de tager nu bare en ny slange med. Og man har lige et par dækjern med, så man kan få dækket af fælden. Det kan godt være svært uden dækjern. Husk nu, hvis I har madpakke med eller drikkevarer, det man har plads til på vej ud, det har man også plads til på vej hjem. Så brug skraldespanden derhjemme, eller hvad med at smide det i skoven.